Velkommen til Nørregade. Her bor 4 unge fra PMU, og de er i bogtræning. Hils på Dennis, Mikkel, Johannes og Sara. Hej, jeg hedder Mikkel, og jeg har bogtræning her i Nørregade. Jamen, bogtræning, det hvor vi gør rent og får styr på huset. Vi skal rydde op på vores værelser og skal sørge for, at de fælles områder ser ordentligt ud. Hej, jeg hedder Johannes, og jeg er i bogtræning. Det bedste ved bogtræning, det er nok at gå rent på mit værelse. Jeg vil helst ikke have, at der er så meget råd, og så kan jeg gå rundt og tumle lidt med mig selv, og jeg har musik. Vi har en bogtræner, der hedder Lisbeth, og hun hjælper også med nogle ting. For eksempel, hvis jeg har brug for hjælp med at gøre rent, med at tørre nogle bord af, eller nogle steder af, så gør hun det. Hun hjælper gerne til, når vi siger til. Hej, jeg hedder Sara, og jeg er i bogtræning. I bogtræning der lærer vi at leve sundt. Vi handler sundt, og vi lærer at lave god og sund mad. I PMU kan vi også gå til mange forskellige fritidsaktiviteter, f.eks. badminton, fodbold eller ridning. Og så har PMU faktisk et fitnesscenter, hvor vi træner. Vi skiftes til at handle ind, og i dag er det for eksempel min tur til at handle ind. Og så går jeg over og køber de ting, vi har brug for i huset. Hej, jeg hedder Dennis, og jeg er i bogtræning. Det bedste ved at bo sammen med de andre, det er, at der altid er nogen, der kan hjælpe en. Når vi laver mad, det gør vi selv, sådan set. Udover at vi kigger i kogebøgerne, og dem, der er mad der sammen, de skal blive enige. Men det plejer at gå rigtig godt med at blive enige om, hvad det er, vi skal lave. Jeg kan godt lide, at vi bor flere sammen, fordi det giver mig noget tryghed. Og så er det godt at have nogle venner tæt på, man kan snakke med. Så man føler sig jo lidt som en lille familie, hvor man kan dele stort set alt. Det er det, jeg godt kan lide ved at bo flere. Det bedste ved bogtræning er, at vi lærer at klare os selv, så vi kan flytte ud i egen lejlighed.